Og da jeg strejfede gennem landet, så jeg himlen skyer over vandet. Og jeg så gule marker og lyse vej. Dette land blev skabt for dig og mig. Tak skal du have, og tak for invitationen til at komme her i aften. Jeg er ny i kommunen, jeg er også ny i Enhedslisten. Jeg er pensioneret og bor i Thorningmølle. Da jeg gik på efterløn, så skulle jeg have mig et lille job, og jeg søgte ind med postvæsenet, og så blev jeg ekstrabud hver anden lørdag. Og jeg havde en tur ude i sommerhusområderne i Thorningmølle og Munkelov. Og det var sådan set det, der tændte mig til at gå aktivt ind i politik. Det, jeg så derude, det var, at man jo i Gribskov Kommune havde meget mange dispensationer til, at folk må blive boende hele året i deres sommerhus. Det har også været meget, meget fint engang, hvor naboerne også var på efterløn, og alle havde det godt, og i starten af 60'erne, og friske råvarer, og havde også været penge dengang. Sådan ser det helt ud mere. Der er færre kræfter, der er færre penge. Sommerhuset bliver ikke vedligeholdt, ligesom de burde gøre. Jeg tror, der er mange, der har det rigtig fint derude, men jeg ser altså også en ældre, som bor meget isoleret og meget. Jeg tror, de er meget ensomme. Der er meget få lys i vinduerne, i hvert fald i vinter i år. Så det er samtidig med, at jeg så det, og læste i aviser omkring ældreplejen i Gribskov Kommune, så dannede sig et billede. Det var altså ikke noget kønssyn derude. Derfor foreslår vi i Enhedslisten, at vi får hjemmeplejen og sygeplejen tilbage i kommunen, så de kører rundt, også selvfølgelig helst i elbiler. Men så sygeplejen, som jeg har hørt, det foregår nu, så rekrutterer man sygeplejerskerne fra vikarbyråer. Det vil sige, at det er ikke den samme, der kommer hver gang. Sygeplejerskerne, de skal have i forhold til den kommune, de arbejder, i forhold til de beboere, de kommer hos. Der skal skabes en relation mellem sygeplejerskerne og borgeren. Så kan det være, at vi undgår de mange genindlæggelser, som der har været, som er en dyr at være for kommunen. Så vil vi også gerne have, at de ældre har en mulighed for at blive i deres lokalområde, når de skal enten skal i ældrebolig eller på plejehjem. Og det vil sige, at der skal bygges en del nye ældreboliger og plejehjem. Børn- og ungeområdet, det er også et af vores kerneområder. Vi vil styrke folkeskolen. Vi skal have alle med. Og det betyder så, at vi i nogle af klasserne skal have tolærersystemer, og i andre klasser kan vi have en pædagog tilknytning. Det har Mette Bøl fortalt mig om, at det har de meget gode erfaringer med, at der kommer ro og støtte i klassen og sats de elever, som heller ikke har den store forældreopbakning. Det, det drejer sig om på Enhedslisten, det er, at alle får en god skolegang og en god uddannelse. Var det det? Ja, tak. Det, der er problemet, ja, det er jo selvfølgelig, fordi der ikke er gjort noget i flere år, men det er også fordi, at der mangler penge til. Men vi vil så modsat, jeg tror, det var konservativt, der vil beholde dækningsafgiften, så vil vi genindføre dækningsafgiften, som en af de få kommuner i det her land har vi stoltet. Det giver ikke så meget, men det giver dog lidt. Så har vi et serviceloft. Lige meget af fanden, vi snakker om, så støder vi imod det der serviceloft. Jeg var til et møde på kommunen, hvor kommunaldirektøren sagde til os nye kandidater, I skal ikke regne med, at I får flere penge tværtimod. Så tænkte jeg, hvad fanden, skal vi så gå ind igen? Nej, vi skal ind og snakke med KL. Vi skal have løftet det her serviceloft. Det er jo ikke et loft, som der er her, der er stationeret. Nej, det kan bevæge sig. Det er ofte, der stemmer det. Ikke kun os, men i land. Vi skal have løftet det serviceloft, så vi har nogle penge. Og så skal vi altså bare i gang med at få bygget nogle flere cykelstier. Så var der en, der sagde noget med, hvordan skal vi tiltrække nye borgere til Gribskov Kommune. Det er der selvfølgelig mange bud på. Men en af budene er i hvert fald, at vi skal have nogle gode skoler, nogle gode daginstitutioner, der har nogle ordentlige normeringer,
så vi trygt kan sende vores børn i skoler og daginstitutioner, vide, de får en masse input og lærer, og får senere en god uddannelse, når de trygt på arbejde. Det er det, folk prioriterer, når de skal flytte til en anden kommune. Og selvfølgelig kunst. Vi skal da også prioritere kunsten. Det giver også nogle ting. Vi skal styrke de kulturhuse, vi har, for eksempel Mondohus, Tegners og de steder. Og så skal vi have genoprettet et kommunalt kunstråd, som er blevet nedlagt. Det skal blive op og stå igen. Det tror jeg, det er det, jeg vil sige. Man har også udliciteret dem, der skulle gøre det. Man har udliciteret vej- og parkområdet. Det vil vi gerne have tilbage på kommunens hænder, så der bliver gode, grønne arbejdspladser, og der bliver tid og råd til at lave hullerne i cykelstierne og det hele lige, også i byområderne. Enhedslisten har stillet et forslag, eller hvilket, det er lige på trapperne, omkring, at der skal laves, formelt skal laves lokalråd, så man skal have en kompetence i alle bysamfund. Man har startet på det i Sønderborg, og der har man også indført pedeller, landsbypedeller, måske i hver lille hjørne af kommunen, men måske en pedel har 3-4 landsbyer. Så får man den der nærhed, man skal til, og du kan gå ind og sige til pedellen, det der rulle der, det faldt jeg sgu ned i et år. Så har man en større chance for at samle de der ting op, som har stor betydning. Derudover har man så også i de landsbysamfund, hvor man har lokalrådet oprettet landsbybusser, så man kan spare penge ved at have noget samkørsel blandt andet, men også for at de ældre kan komme ud de steder, hvor der er nogle gode aktiviteter for dem. Vi har også meget trafik omkring stier. Vi skal også have stierne til at binde vores by sammen, men vi skal altså også have den kollektive trafik til at binde os sammen. Det var vist det. Af kommunens bygninger, meget bekendt af Toftebo kommunens bygning. I min verden tænkte rådner om ørerne på dem, der bor dernede, så er man så stolt, man brugte puljepenge, til de fik nye tallerkener at spise af. Jeg siger velbekomme, hvad med at skabe bedre forhold for brugerne dernede, og bedre forhold for vores ældre, der skal passes. Jeg skal i hvert fald ikke være gammel i Gribskov Kommune, hvis det skal være, som det er nu. Det var så, om vi vil lave arbejdstidsaftaler for lærerne. Og der vil jeg pointere, at det, vi snakker om, det er lokale arbejdstidsaftaler. Da man indførte skolereformen, så var der mange, der sagde, at nu får børnene den længste sveder i hele deres liv. Når vi andre ikke havde opført sorgen, så skulle der være en time ekstra i skolen. De skal være der 2 eller 3. Det var i starten måske også en meget god idé, at man havde en længere arbejdsdag på skolen med børnene, så man også fik det sidste med, men de skulle også have en lektiehjælp og sådan nogle ting. Så dem, der ikke var velforandret derhjemme, hvis forældrene ikke vagtede, jamen, så kunne man måske få læst lektier i skolen. Det mener jeg stadigvæk, man godt kan satse på, selvom man laver en lokal arbejdstidsaftale. Men man skal så også samtidig med, at man laver arbejdsdagen på kortere for skolebørnene, så skal man også styrke fritidsaktiviteterne, SFO'en og klubber og den slags ting også. Ja, så. Og vi skal være gode arbejdsgiver i denne kommune. Det nytter ikke noget, at vi har gennemstrømning af medarbejdere. Som man også sagde, at det meget ekspertise forsvinder. Vi skal have trygge og gode arbejdsforhold, som folk bliver. Ja. Så var der også en, der snakkede om ældreområdet. Jeg tror jeg måske, at det er mig, der har fået en ros for, at de andre er snakket mest om ældreområdet. Men vi skal have ældreområdet, ældreplejen, hjemmeplejen, sygeplejen tilbage til kommunerne. Der er ikke nogen, der skal tjene på det. Vi skal ikke til at finde endnu en udbyder. Det skal foregå på kommunen. Det er kommunen, der er ansvarlig for den hjemmepleje og sygehjælp, der skal gives. Så vi skal også tage ansvar. Det kan vi godt magte selv. Ja, tak. Og så skal vi bygge ældreboliger og pleje i nærområderne. Ja. Tak for ordet. Og alt for mange år blevet slanket, og så er blevet sparet og sparet og sparet. Enhedslisten, vi går
vi går ikke ind på skattelettelser. Vi går ind på mere velfærd. Fordi det er det, der skal til, for at vi kan løfte vores kommune. Det er en pragtfuld og smuk kommune, vi bor i. Men når man går efter den i sømmene, så ser den efterhånden meget skidt ud. Man skal kende et samfund på, hvordan man behandler de svageste i samfundet. Jeg vil gerne kendes og stå frem og sige, at jeg kommer fra Gribskov Kommune med stolthed i stedet, når jeg efter 4 år har fået en bedre ældrepleje og kan se det bobler. Når vi har fået hjemtaget mange park, så vi kan få lukket hullerne på cykelstierne, og så vi kommer i gang med at bygge nye cykelstier, så vi kan få bundet kommunen bedre sammen med offentlige transport, cykelstier og jeg ved ikke hvad. Når vi får lokalsamfundet til at blomstre med lokalråd i samtlige landsbyer, og vi får landsbymodeller og landsbybusser, så vi også bare kan holde samkørsel. Jeg vil sige tak for i aften. Jeg synes, det har været fint. Og jeg har også bemærket mig, at jeg også er blevet kommenteret af de andre, der sidder i panelen. Det er jo tegn på, at I hører efter. Tak for det. Til Lollands lavvand og Esbjerg Havn til Roskilde Vej. Det er et land beskabt for dig og mig.